Hvor er det, vi skal hen, Amy? Vi skal ned og skøjte. Vi skal ned og skøjte. Ja. Ja. Glæder du dig til det? Ja, det bliver rigtig sjovt. Det bliver rigtig sjovt. Nu er vi i skøjtehallen. Nu skal vi ned og hente mine skøjter, og de ligger nede i den anden ende af hallen. Nu skal vi bare ned her. Der er det mine skøjter ligger. Nu skal vi have mine skøjter. Ja, det er min skøjtetaske. Så nu skal vi hen i omklædningsrummet. Og så skal vi bare have skøjter på, og så skal vi ud på isen og have det rigtig sjovt. Ja, vi skal lige forbi de her mennesker. Nu er vi på vej ind til omklædningsrummet. Vi skal jo skøjte i arenaen i dag, så vi skal lige den anden vej rundt. Nu skal jeg bare lige have mine sko af for at få skøjter på. Ja. Og nu skal jeg finde mine skøjter frem. De her tager man på, så det ikke ridser nede i min skøjtetaske. Men så tager man selvfølgelig af, når man skal skøjte. Det der, jeg tager på lige nu, det er sådan, så man ikke vælter ud på isen, hvis nu snørbånden binder sammen. Min mor, hun er ved at ordne mine skøjter. Og de der beskytter og sådan nogle der, vi har en pink en under min klinge. Det er til, hvis klingen den dunker ind i noget, så kan det godt ødelægge klingen, så vi har lige et beskytter til det. Nu binder min mor også lige mine skøjter i dag, fordi de bliver ekstra stramme. Og nu er min mor næsten færdig med at binde mine skøjter, og nu skal hun bare lige lave en sløjfe af det. Nu skal vi ud i hallen. Jeg skal ud og skøjte, og det bliver mega sjovt. Nu skal vi op i banden og vente på, at jeg må komme på isen. Og jeg er da den eneste, som der er her lige nu. Nu skal jeg lige have de der beskytter af. Jeg glæder mig rigtig meget. Nu er jeg kommet på isen, og nu skal vi i gang med træning, men når vi er kommet på isen, så må vi gerne lige varme op af det. Jeg skøjter baglæns rigtig meget tit, hvor jeg krydser mine ben.
Og jeg har gået til skøjtning i sådan 4 år, 5 år på den måde sådan. Og jeg synes, det er sjovt. Nu er vi ved at lave en pirouette, og den er jeg færdig med. Og nu laver jeg en pirouette igen. Jeg skal lave en program. Jeg har musik på lige nu. Ja, det her, det er mit program. Nu skal vi ind i omklædningsrummet. Det er nummer 4. Det var en rigtig god træning, og jeg har haft det rigtig sjovt. Nu går vi ind og afleverer mine skøjter ind i skøjterummet, og så skal vi egentlig bare hjem. Moin moin!